Ja, så er vi i gang med vores lille screencast Magic. Jamen, jeg kan jo lige lynhurtigt vise, hvordan alt hvad der er inden for den her stiplede linje, kan jeg optage. Og lige nu der er jeg sådan i gang med at gennemgå alle mine ting her. Online programmer. Er der noget, jeg skal vise frem? Der var noget der måske. Så ser vi ad på den her hjemmeside. Den kommer fra den nye erhvervsside. Praksis. Og de har lavet lidt arbejdsmiljø her. Hvis man ruller ned en gang, så kan man se. Der er lige en lang historie om en håndværker, der fortæller. Så vi går videre. Ergonomiske skader. Sæde. Der er noget med arbejdsstillinger her. Hvordan synes du, han sidder? Ja. Godt, så vi prøver at standse